Vi har jo de tre søjler i bæredygtighedsbegrebet: social bæredygtighed, miljømæssig bæredygtighed og økonomisk bæredygtighed. Og økonomisk bæredygtighed er vigtig, fordi at vi også skal tænke på den fremtidige økonomi med det, vi går rundt og laver. Meget kort fortalt, så går life cycle costing eller totaløkonomi ud på, at man tager hensyn til både de anskaffelsesomkostninger, som knytter sig til selve opførelsen og designet af en bygning, og til de efterfølgende drift- og forsyningsudgifter, der er knyttet til driften af bygningen. Der, hvor det typisk går galt i forhold til at samtænke driftsøkonomien og anlægsøkonomien, det er, at der er forskellige rettede incitamenter blandt de respektive aktører. Og det betyder jo også, at det, der måske ville være optimalt for bygningen, og for dem, der sådan set skal bruge bygningen over de 50 år, eller for den sags skyld for længere tid, ikke rigtig kommer i spil, fordi der er nogle andre aktører, som har et mere kort sigte med deres investering. Man kan jo sige, private bygherrer, der har vi en gruppe af bygherrer, som vi kalder domicilbygherrer, og den type af bygherrer vil ofte have et meget langt sigte med sin investering. Pensionskasser vil også typisk have et meget langt sigte med deres investeringer, og de vil jo så have mulighed for at optimere deres portefølje. Omvendt ser vi altså også en række offentlige bygherrer, som er låst fast af et anlægsbudget, hvor man ikke kan begynde at arbejde med koblingen mellem anlægs- og driftsbudgetter, så er de låst til at have et meget beskedent anlægsbudget og kan dermed ikke inddrage de her langsigtede driftsøkonomiske overvejelser. Men der er også masser af private bygherrer, som tænker meget kortsigtet og handler på præcis den samme måde, som jeg lige har beskrevet omkring de offentlige bygherrer, og som derfor vil være i præcis samme situation, kortsigtede investeringer og dermed ikke et langsigtet hensyn til de driftsomkostninger, der løber på senere. Det gør så gældende for en række aktører, at de er meget optaget af bare at få afsluttet projektet, få det til at se pænt ud, eller være en arkitektonisk perle, eller hvad det nu kunne være, eller bare at få bygget projektet. Og så glipper det der med at tænke på den langsigtede økonomi meget ofte. Og hvorfor skulle det være anderledes, hvis ikke man bliver bedømt på, hvor godt man lever op til nogle langsigtede økonomiske målsætninger, men kun bliver bedømt på det, man afleverer i dag? Hvorfor skulle man så bruge kræfter og tid og energi på noget, der ligger længere ude i fremtiden, når du ikke bliver belønnet for det? Hvis vi bevæger os til EU's udbudsregler, så er de jo skruet sammen sådan, at man kan udbyde efter pris. Det vil oftest sige laveste pris, men det er ikke kun laveste pris. Man kan udbyde efter mest fordelagtige forhold mellem pris og kvalitet, det bedste forhold mellem dem, eller man kan udbyde efter totalomkostninger. Og det sidste er faktisk en åbning, der er kommet med de sidste udbudsregler for 5 år siden, og de åbner op for, at man kan indtænke driftsomkostningerne i anskaffelsesøkonomien. I den frivillige bæredygtighedsklasse, som bliver permanent fra 2023, der er der foreløbig 9 krav. Vi er i hvert fald i gang med at teste 9 krav af i den ordning. Og der er krav omkring miljøvurderinger, LCA-vurderinger, men der er også krav til LCC-beregninger eller totaløkonomiberegninger. Der er ikke et egentligt udfaldskrav, det vil sige, at man skal leve op til en eller anden værdi, eller måske en lavere værdi, men et proceskrav, hvor man stiller krav om, at de byggesager, der skal leve op til den frivillige bæredygtighedsklasse, de skal lave nogle beregninger undervejs, for at notche dem til at tænke de her driftsovervejelser ind i projektet. Og det er ud fra en betragtning om, at det er svært at stille et entydigt krav om, hvad et byggeri må koste. I sidste ende er det jo op til bygherren at vurdere, hvad bygherren vil vælge at bygge, og til hvilken pris bygherren vil bygge. Og det er dermed også op til bygherren at tage stilling til, hvordan skal driftsøkonomien se ud i det her byggeri. Og det er mit indtryk, at der desværre er mange bygherrer, som ikke forholder sig særlig meget til de her driftsøkonomiske overvejelser. Og det tror jeg er et første skridt, vi skal igennem, hvis vi skal bringe den her diskussion videre. Det er at få bygherrerne til at forholde sig til ikke kun et anskaffelsesbudget, men også et driftsbudget. Og når de har gjort det, så skal vi nok få næste lag i lagkagen på plads, nemlig rådgiverne og leverandørerne, som skal kunne levere den nødvendige viden og beregninger og hvad der ellers skal til. Og tager vi et lag længere ned i lagkagen, jamen, så skal producenterne osv. nok begynde også at komme med information om, hvordan skal vi drifte de her forskellige løsninger, vi kommer ind med. Hvad koster det typisk at drifte dem? Og på den måde får vi også det lag med i lagkagen. Og endelig, og det er jo som et eget lag,
så kunne jeg jo godt ønske mig, at vi også i vores anvisninger var lidt mere skarpe på at give driftsanvisninger på, hvordan man skal drifte forskellige typer af løsninger. Fordi det er et grundlæggende problem i bygningsreglementet, at vi er kun optaget af, hvordan byggeriet ser ud, når vi afleverer det. Og hvad der sker derefter, det er sådan set ret ligegyldigt. Bare det lever op til kravene, når det bliver afleveret.